små mikrofon klippet ind i en teski, ja. så det ikke, så regnen ikke gør dem våde. Så sætter vi dem ud her, så den lige kommer i klemme her i vinduet. Så kan vi dokumentere, at bussen kører forbi hernede. Så laver vi et lille guitarhjørne her. Der hvor jeg er allergladest, når jeg spiller musik, det er når vi skal ud og spille et job, og vi sidder heroppe og øver. Og det kalder man en papkasseøver, fordi man ikke har trommer, så man har en papkasse man kan slå på, og man har en akustisk guitar. De plader, jeg har lavet før, lyder så tæske godt og er så velproduceret. Så, og det bliver det her jo ikke. Altså, det bliver virkelig ikke velproduceret. Det bliver bare skønt, håber jeg. Altså, jeg håber, det bliver sådan en hjerteplade. De suger mig ned af, jeg søger det selv. Mod mørket og lysten og liv. Og alt hvad du siger, det større end ord. Alt hvad jeg svarer, er at blive. Det er så selvklart, når det går godt. Du tror, du står på sikker grund, men jeg vil have.